kommer lige grise. Ja, som gider. Vi starter dagen med, at vi pakker de grise, der skal ind på Skejby, som skal et forsøg. Bagefter så har vi vores daglige gang i stallene, hvor vi fodrer, og vi murer ud, og vi giver dem nyt strøm. Herefter så bruger vi vores tid på at socialisere og at træne grisene, så de bliver vant til vores nærvær og vant til eventuelle berøringer, hvis det er det, der kan fremme et forsøg. Vi sørger altid for, at vi mindsker så meget stress som muligt ved vores grise. Så det er rigtig fedt at arbejde med forsøgsdyr, fordi der er det her aspekt af det kliniske del, hvor at, man har med medicinhåndtering at gøre og eventuelle operationer. Og så den her vej ind, ikke? Det er sådan lidt anderledes, end hvis man arbejdede med sodyr. Så er der lige det ekstra aspekt, som er det kliniske del. Gris, det er et rigtig vigtigt forsøgsdyr, fordi at, de minder meget om mennesker anatomisk. Det er et rigtig klogt dyr, fordi at man kan hurtigt tilvende den til mange ting, og man kan træne den til at gøre meget. De er sjove, og det er glade dyr. Altså, man kan tydeligt se, når grisen den har det godt, og det er vi jo vant til i vores stald. Jeg troede også, at jeg skulle være dyrepasserelev inden for zoo, men så fik jeg den her chance, og den tog jeg. Og jeg har ikke fortrudt det siden.